Jeg synes, den er mega tung. Der er jo også nogle, Sara, som jo tager bøtterne hen til... ikke, men jeg tænkte nu, det er jo godt fjernsyn. Og så har vi jo fladbrød til de Så har vi jo Nej, jeg synes, det er et træls ord i dag. Det er fedt. Så har vi jo fladbrød til de 4 retter. Først der skal vi have 1 teske af det her garam... Jeg ved, jeg siger det forkert. Garam masala. Det er noget, man lige skal ned og købe, fordi det har de fleste jo ikke. Så skal vi have 1 teske peber. Peber? Siger jeg det forkert? Peber? Det er i hvert fald meget sådan hørnings. Peber. 3 fed hvidløg. Om de bliver presset eller hakket, kan du egentlig selv om. Kommer nok lidt an på, hvor meget man godt kan lide hvidløgsmagen, fordi jo ikke, jo større, grovere, jo mere kan du smage hvidløget.